Jamen, et af mit immunforsvar totalt modarbejder mig i dag, men altså, at det også skal gå galt, men jeg lige pludselig står i 9-3, det er uheldigt. Tre, to, en. Vi er tilbage med dig, ikke vores? Og vi er inde på Tea Party. Vi har to randoms med os, og vi er på hold orange. Saki, Damien og Versinger. Saki, han er syg, så han siger ikke så meget. Min hals, ikke? Den er helt udlagt. Det er en dårlig dag for Saki Gaming, det her. Det er det altså. Det er fordi, at Saki, han har været lidt deprimeret på det sidste, og så hentede han... Ej, det gjorde han. Det er fordi, jeg går så slottig klædt. Vi skal bare ind i midten, ikke? Saki er klædt, så han kun hot pants. Hot pants! Det er sådan nogle virkelig korte short shorts. Korte shorts. Det ved jeg rigtig godt. Okay. Saki, han er i gang med at blokke sig ud nu. Og jeg er klar med at hjælpe med nogle flere blokke. Det er ret lang tid siden, vi har spillet Egg Wars Boys. Er I klar over det? Ja, så vi bliver nødt til at ligesom lige at tage sammen her. Altså, vi må bare håbe på, at folk ikke er blevet bedre i mellemtiden, fordi at de var virkelig dårlige sidst, vi spillede det. Ja. Så lige det her spil, der spiller vi uden special rules, som vi jo gjorde sidste gang, vi... Prøv at det, synes jeg nok, at jeg er helt ødelagt indvendig, altså. Jeg kan slet ikke huske nogle af de der forslag, som det er folk, de har givet på special rules. Det er sådan noget med kun trævåben, tror jeg, det var. Okay, der er folk, der løber rundt heroppe med armor og svær og sådan noget. Ja, jeg skal væk. Okay. Der var en på vores hold, han sagde, protect the egg! Så der er diamanter herovre. Så jeg sætter lige noget diamonds. Sandstone rundt om ægget. Hvor er diamanterne, dreng? Jeg kommer og tæller vores. Hvis den ikke er... Den er ikke tændt. Jeg tæller vores. Wow, anti-knockback. Ellers lægger han bare. Sidder han bare... Står han bare og camper guldtingen hen, ham der get nooped? Ja, han står bare og camper den. Wow. Så siger han, protect the egg, I'm not gonna do it. Jeg gør ingenting. Get nooped. Hvad er det? Hvad betyder det? Det forstår jeg ikke. Okay. Hvordan kan man blive nooped? Hvis der er... Forklar. Det er jo sikkert et spørgsmål. Ja, jeg tror, han tegner. Jeg håber bare, han samler obsidian til vores æg. Ja. Så, nu har jeg lidt blocks, og jeg glemte at tage kit. Christian! Det er jo din opgave at sige, at man skal til kids. Jeg er heller ikke med kids. Christian, for helvede altså. Nej, mit nye tastatur, det er så følsomt. Jeg kom lige til at røre, gå til sideknappen, så jeg hoppede ud over. Det synes jeg også er en udfordring i sig selv. Hvad, er det også min skyld? Med nyt udstyr. Nej, det siger jeg ikke din skyld. Okay. Det er bare mig, der skal huske ikke at sætte fingrene ned på tastaturet, eller lige fisen på tastaturet, som jeg plejer. Hvad skriver han? Get nu, den skriver jeg, han skal lige have 10 mere. De skal bare lige have 10 mere, så kommer jeg ud. Så skal jeg nok være med, dreng. Okay, han skriver holde ting. Ja. Nej, så tog han alle de gode diamanter. Så må jeg tage de dårlige diamanter, som egentlig bare er jern. Nej, hæder, når det sker. Er der nogle diamanter ovenpå os? Nej, der er ingen der. Han vil hugge mig. Nej, hvor er det? Kom, Eivind. Han vil ikke sige mig. Jeg rammer ham ikke. Jeg slår ham. Åh, der er en til. Nej, så tager han diamanterne igen. Jeg spammer, jeg er en idiot jo. Det skal jeg ikke gøre. I skal ikke finde jer i det. Det er ham der, han har alt for mange diamanter. Så nak ham. Pum. Okay, han sætter bare blokke. Siden af her. Jeg ved ikke, hvor diamond skal vi bruge for at opgradere? Er det 10? Vi skal bruge 25. Okay. Jeg har opgraderet den en gang. Og jeg glemte at købe økse. Jeg følger bare efter ham, nu går jeg op og ødelægger. Han er rimelig vild med de der placere makroblokke der. Nå, men fint. Så er det her, vi står. Oh, Saki. Ja. Interessant spil. Kan du hjælpe mig? Det var 2 mod 1 lige før. Skal vi 2 ved 2? Sure. Jeg har 25 diamonds nu ellers. Så kan vi godt bare... De kigger jo ikke på os, Samus. 25 millioner diamonds, det er helt 100. Jeg nakker dem bare. Okay, jeg løber lige tilbage op på der vores, så. Hvad farver vi? Orange? Er der en af jer, der kan komme hen til grå? Fordi lige nu står jeg bare og camper deres, så de tør ikke komme ud. De har ødelagt deres vej ud, by the way. Skal vi ikke begynde at have bulefald, at vi begynder at angribe folk? Det er dem ved siden af os.
ja, hen på hjørnet, højre hjørne, i forhold til hvis man kigger med ryggen til vores, eller hvis man har vores borg i ryggen. Ja, hey, det er mig, der står hernede. Har du blokke med? Jeg har blokke med, men jeg har ingen pickaxe over. Nej, det er lige meget. Ja, vi skal bruge en pickaxe for at komme ind til deres æg. Det ved du ikke. Jo, jeg kunne se deres blokke rundt om deres æg. Hvad for nogle blokke? Bare en almindelig sandstone. Ja, det behøver vi stadig ikke. Kan du give mig de blokke der? Så kan jeg bare selv gå på opdagelse, hvis det er. Åh, nu er jeg gået hele vejen tilbage. Jeg kan godt komme op igen. Men det forstår jeg heller ikke, hvorfor du gjorde. Du kom herhen, og så gik du. Jeg kom ikke hele vejen ned. Jeg kiggede bare. Ej, jeg fik ja, du banede mig lidt. Jeg stod bare dernede. Jeg kunne godt bruge noget hjælp eller sådan noget, jo. Jeg sagde, jeg ikke har nogen blok. Tak. Sådan der. Mange tak. Ja. Der er en herovre. Mad. Det har jeg også, ja. Jamen, jeg vil bare ud og kæmpe, jo. Ej, men. Jamen, du kan godt få lov til at kæmpe. Så bare lad mig ødelægge de der æg, ja. Jeg så en med fuld iron gear, jeg skulle nok. Ja. Jeg ønsker dig alt held og lykke. Jo, tak. De lægger bare rundt. De fleste af dem. Ja. Bare, havde de ikke sådan noget med, at det var svært at sætte to blok lige over på hinanden på et tidspunkt? Fordi ham, jeg var imod her før, han havde i hvert fald ingen problemer med at sætte to instant blokke. Hmm. De havde noget med, at man ikke kunne, man havde svært ved at blokke sig op, jo. Men sådan laggede tilbage. Ja, det er det. Tror jeg ikke, de har mere. Nej, jeg havde i hvert fald ingen problemer her. Okay, så vi begynder at angribe folk? Ja. Jeg hopper lige ned og køber en due, og så er jeg klar, ja. Jeg tror, jeg tager deres æg nu ud. De har kun sandstone, men der er ikke nogen heroppe til at beskytte, så. Okay. Jeg lyder lagt 3 af sandstone. Og de har noget obsidian, men har de det hele vejen rundt? That is the question. Det havde de så. Det kan godt være, at de har det. Det finder vi ud af. Jeg kommer ingenting. Dårlig dag for Saki Gaming, det her. Ej, Saki, hvad laver du? Ja, det gik lige galt. Er lige efter mig. Åh, var det ikke vores? Lås æg gik i stykker. Jeg nægter at udlægge det her obsidium med hånden. Skal jeg komme over med en diamant pickaxe? Jamen, du kan meget nemt komme over, sådan set. Saki i hvert fald. Hvad farve øge æg på vej? Grå. Okay, jeg går til grå. Lige nu prøver jeg bare at fjerne alt rundt om deres. Er der nogen på øen? Se. Ja, de er alle sammen hen på øen, men jeg tror ikke, de har forladt den i lang tid. Okay, men kan jeg godt komme ind uden at blive opdaget? Jeg havde ikke nogen problem. Jeg blokkede mig op lige for, stort set lige foran deres villager. Yep, det gør Saki også. Også op. Hov, oh, de har sikker. Nej, de har ikke engang opdaget mig endnu. Jeg har ikke sådan en diamond, men jeg har sådan en sådan stenpickaxe her. Så det tager også en evighed. What? Det går lidt hurtigere. Okay. Der var en af dem, der stod mig. Så de kommer lige om lidt op. Jeg spærrer dem ind. Jeg har spærret den ene ind. Sådan der, Davish. Det går hurtigt, det her. Nej, de er efter mig. Hvor er det, jeg nakker? Nej, han er dig. Er der iron? Det kommer ikke til at gå godt, det her, Davish. Jeg er død. Hej! Nej! Hvorfor, hvad? Han havde fuld iron. Iron, der var intet at gøre. Oh, sorry, det var mig, der satte den. Ah, Ivan! Han kommer efter dig. Ja. Kan du komme herind? Nej. Ellers så har han også en pickaxe, men han kan godt nok ting. Vi skal bare skifte lidt til at slå på ham. Jeg har godt nok ikke noget. Jeg dør. Okay, det er stadig vores. Vi har vores fyre begyndt at gå fuld iron. Den ene i hvert fald. Og så har han diamondøkse. Ham camperen der. Hold op, han lægger der bare. Lægger han også for dig, Ivan? Ja. Hvor meget kan han lige overleve? Så, jeg sparer ham lidt inden derinde. Og så mister han i hvert fald sin hjelm. Det er Deadpool jo. Det er derfor, Christian. han er jo... Wow, altså blev jeg slagt tilbage fra. Ja, yep. Så.
Han er jo død lige jo. Siger du, han sned? Nej, han er ned død. Jeg sagde, han var død. Du sagde, han var Deadpool, så han er nu dødelig. Ja, okay. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg synes, ham der vores camper, ikke ham der jump fyren, han skal bare stå på den guld, og det skal være helt an. Hvem? Ja, jumpfyren for ja, Jumpman Gamer. Ja, ham. Og ham Get Noob, tager de overhovedet forladt øen endnu? Get Noob så jeg væk fra øen lige før, men det er sjældent. Jeg skal altså have noget guld. Jeg skal... Ja, men jeg går til midten og henter guld i stedet for det her. Det gider jeg ikke finde på. Puh, jeg bliver utålmodig altså. Der er ret mange, der render rundt herinde med jerngear. Tre guld. Ind i midten, eller? Det er så langt til det her. 4 guld? Ej, det er... oh my god, jeg skal bruge 10. 5. Er der ikke guld herovre? Jo, jo. Sådan der. 12 guld. Jeg har aldrig oplevet ikke, at Dre har nakket nogen æg endnu. Nej, det er hårdt. Sådan. Ja. For abstinenser. Kom så, 1 guld mere. Kom nu. Der. Har det, Mish. Hey, Saki! Okay, jeg tror, jeg har nok nu. Hvem skal vi angribe? Skal vi ikke få nakket de der grå der? Jo. Oh. Vi stiger os bare blind på dem. Er der nogen af jer, der på vej ud over søen? Nej. Nå, okay. Okay, skal vi bruge... Ah, den står... Er det ham jump-fyren igen? Ja, så står jump på diamond. Sikker. Gider du gå væk? Synes, hvad er det, du skal bruge diamonds til? Det er fordi, han skal have notchables eller sådan et eller andet. Gider han... Altså, må han gå ind i midten, hvis han vil have notchables. Skal du bruge nogle diamanter, så I? Ja. De tror, at man kan ikke angribe, før man er fuldt gearet, men det, de ikke forstår, det er, at alle andre er lige så gearet. Jeg synes, han er træls. Og så se på os noget. Åh, Christian, jeg har glemt blokke. Vi skal have blokke. Ligesom blocks. Yep. Okay, så 11 diamanter der. Okay, tak. Så kan du bare gå helt af mig. Jeg skal have et slagvåben, og det skal bare være... Det har jeg ikke råd til. Det skal være svært, så. Sådan. Kan I komme herover? Ja. Nej, yep. Jeg har ikke nogen plads. Vent, jeg har glemt mad. Ups. Jeg har mad, hvis det er, du vil have. Okay. Nu slapper vi lige af dem. Så jeg står herover, og de står sådan rimelig... Skal lige... Ja. Jeg tror, de er ved at købe i shoppen, eller sådan noget. Tak, ikke? Ja. Der er mad. Ja, i... Mange tak. Okay, jeg er klar. Fedt. Jeg har kun en bue, men jeg tænker, det må også være fint. De render bare rundt på deres ø her. De tror ikke, de har opdaget mig endnu. Nej, det har de ikke helt. Men hvad laver ham der? Og hvem blev lige slået over? Det var Get Nooped. alt det, han havde. Rip. Ej, så står han og camper igen. Det, man er ikke i tvivl. Og er der en af dem, der løber ovenpå nu? Han så mig. Nej, han løber ikke ovenpå. Idiot. Nå. Okay, der er en, der løber ovenpå nu. Ja, Saki er også op ovenpå. Ja, han kom op, før det var jeg nede og blokke mig i den. Kan I holde ham beskæftiget? Jeg prøver. Det er damage, jeg står og skyder. Tror jeg ikke, han har opdaget mig? Jeg er herinde. Jeg har ikke opdaget mig. Okay, lad os bare fange ham derinde, så står vi og skyder på ham. Nu løber han tømme. Ikke ud endnu. Sådan der. Pæt. Han hopper ud over simpelthen. Nå, der tænker jeg det. Nej, lækkert. Hunt ham! Åh, her. 3 mod 1. Ja. Det er sådan, det skal være. Han må dø. Okay, så jeg er med dig. Jamen altså, jeg venter bare på en dør. Det må snart ske. Der kommer en bag os her med diamant. Hey, jeg synes, jeg døber lige nu. Sådan! Øj! Jeg har intet lige. Der er en, der står i shop. Ind over ved deres shop. Skal vi skubbe ud over? Nej! Så tæt på. Sådan. Jeg gemmer sig herhen. Her. Ja, fundet. Sådan der. Åh, der er en lækker. Vi skal skøre mod over. Teamwork! Okay, det er modhold. De er helt ude. Jeg skal have noget mad nu. Jeg skal lige se et par golden apples, tror jeg, bliver smart. De har gold her. Nej, lad nu være her, bare fordi jeg ikke kunne løbe stærkt, mand. Du har ikke så stjæl alting.
Skal du have på Golden Apples, eller hvad? Ja. Okay, her. De ligger herovre. Ja. Jeg har 5 diamant. I kan godt huske, hvor vores teammates, ikke? De er gang med at blokke sig over til grå nu. Jamen, det er nogle helte, altså. De er effektive, vores teammates. Ja, det er de sgu. De er aldrig et skridt bagved. Skal vi prøve at tage pink nu, måske? Ja. Men der er kun en af pink, så det er mere, vi skal tage gul. Nå, okay. Ja, gul. Der er ham, den pink er her. Vent lige, jeg nakker pink. Jumpman gamer, han prøver at slå på mig. Han tror ikke, han fatter, at vi er på samme hold. Jeg tror bare, han tænker, han snyder ham her. Jeg kan ikke slå på ham. Okay. Skal du prøve hjælp, Sange? Han er blue. Retreat! Run away! Run away! Det var meget sjovt at se, at I løb ud til midten, og så er det bare sådan, han er boo, og så løber I tilbage igen. Ellers han bliver blevet flanket nu. Ja, det er true. Det er Saki. Jeg har lavet sådan en lille der... Fang Saki. Jamen bliver han ikke taget i ryggen? Hans æg bliver taget lige om lidt. Der er en... Jeg kan ikke se, hvad farve han er. Der er en ovenpå. Okay, vi skal over til pink, fordi så kan vi tage over til gul. Eller også kan vi tage over til grøn, så vi kan tage over til gul. Okay, han flygter nu. Nej. Ja, han prøver bare at få dig til at løbe ud, Saki. Han skyder efter dig. Han kan ikke ramme. Du skyder ham den gule, eller hvad? Ja. Jeg tager over til grøn. Sådan der, han ser ikke dødt nu. Pink ser ikke blevet udlagt der. Nej. Sådan der. Hvad? Jeg er buttfucked. Sådan. Lækkert. Har du gul tilbage? Ja, de har lige ødelagt lidt af deres bro der. Jeg mistede deres æg. Har de det? Ja. Lækkert. Hey! Ja. Godt kill. Godt løbet. Det er da også en mærkelig bro, de har. Til grøn? Jeg var på vej vi kan godt via gul, ja. Jamen, jeg er på vej over til gul nu, fordi de havde ikke nogen bro. Eller der var ingen for grøn af. Men gul er her, og de skyder efter mig. Og jeg blev ramt en gang. Nej, jeg overlever ikke det fald! Jeg er død. Der er en gul her. Helt uden gear. Jeg har 10 diamant. Sådan der, jeg fik en op. Get nuked, jeg tror han defender. Sådan der, en til. Lækker. Så de er eliminated. Det mangler to. Xuan er next target on the billboard. Altså, jeg går mod grøn, hvis der er. Ja, det er også en god idé. De er også rimelig, de virker også rimelig gode. De er i hvert fald gearet op. Det var noget at hoppe, det der. Wow. Jeg kan ikke ramme gul. der kommer en der med fuld gear efter mig. Der er en nede under grøn. Ja, jeg tror, han prøver at skyde efter mig. Jeg får en gul nu. Med fuld gear. Ja. Nej! Okay, jeg havde ikke set, der var sådan en sådan ting i vejen. Og der er vej. Det var den sidste kugle. Sådan der. Okay. Så der er Styrian og grøn, der har deres æg i live. Ja. Så I kan tage grøn fra gul af. En gang. Jamen, jeg står på grøn tryk. Det er rigtig uheldigt, det her. Det er en dårlig dag for sig igen, men det er en 1-3, vi er ude i. Nej. Jamen, et af mit immunforsvar totalt modarbejder mig i dag, men altså, at det også skal gå galt, men jeg lige pludselig står i 1-3, det er uheldigt. 1-3, hvorhen? På Grøntø. Okay. De har fikset det der, men man kan hoppe. Kan blokke op? Ja. Det er da virkelig godt. Ja. Okay, jeg kommer hen til... Saki fik en af dem. Jeg er også næsten derovre. Men der er en efter dig bag dig. Nej, vent, det er en teammate, der hopper ned i døden med fuld gear. Jumpman Gaming. Ja. Saki, er du nede ved deres diamant, eller hvor er du henne? Jeg ligger helt omme ved deres diamant. Jeg ved, der kan jeg se. RIP! Sådan nu! Godt spiller. Skal jeg diamanterne? Fik vi deres æg også? Nå, det gjorde vi. Lækkert. Ivan nakkede ikke. Nice. Der er stadig en i live. Ja, jeg køber lige lidt mad. Jeg var også have buer og pil og sådan noget. Der er nogle buer og pil herovre. Skal jeg droppe dig noget diamant? Nej, jeg har. Hvad har de her? Bare leder.
Så vi mangler Cyan. Ja, der står en syren ude på stolen. Okay. Jeg kan godt se det. Har Han vi... løber nu. Ej, Saki, det der kan jeg jo ikke bruge til noget. Nej, men det kunne jeg heller ikke. Åh, jeg skal ham ned. Dør han? Han døde. Ja, lækkert. Lækkert. Okay, så hvem går vi på nu? Syren? Okay, roger. Har det. Ja, det er det eneste med et æg i hvert fald. Ja. Hvor er de henne? Helt ned på bordet, tror jeg. Nej, det er ikke dem, der er lige ved sådan noget grå? Eller grøn? Er det ikke syren eller noget? En, vores kat Njub døde lige. Ja, der er en af dem på vores æg. Ah, okay. Så må vi bare lige lade være med, hvis vi mister ægget nemlig. Altså, jeg går balls, så det håber jeg ikke sker. Ja. Jeg fandt syren. Det er ned for bordet. Jeg løber tilbage og prøver at se, om jeg kan nå at redde det. Er det syren, du fandt der? Eller der var vi sådan af, Saki? Jamen, syren er for bordet, som jeg sagde før. Help! Get noob was killed by Carlito. Jeg satte det på, de kan blive. De har i hvert fald De har en bue. Det er jo heldigt spil, det her. Åh, oh, nej. Hvis vi havde en pickaxe. Blue er ved at guarde op rigtig meget. Ah! Ip, ikke. Ja, det er rigtig jeg er fanget ude på blå sø. Det er lidt... Get noobed, han kunne ikke rigtig noobed. Okay, men så skal vi vel næsten bare slå alle dem, der heller ikke har det ikke ud, før da vi går efter cyan, ikke? Eller hvad? Vi går også bare gå efter cyan. Men det er ikke bare farligt at gøre, når de har det ikke, vi ikke har det ikke. Hvis der er blevet backstabbet med nogle af alle de andre. Kan vi ikke, jo. Kan I ikke prøve at gå efter blå, fordi jeg er fanget herovre på deres sø? Jo, hvor er de henne? De er ved sådan noget grøn. Næ, jo. Fordi jeg er ovenpå, og de har ikke opdaget mig. Så kan jeg muligvis skyde dem ud over, når de prøver på noget. Okay. Der er en der... Jeg skød en af dem ud over. Nå, så skød ud over. Jeg tror, det faldt ud over. Det er så rigtig dumt, det der. Mangler bare hans venner, når også prøver det på det samme. Ja, jeg prøver nej, de lige at to. Jeg håber på, ikke. Der skulle være to tilbage, men jeg kunne se. Er du klar til at gå ned og kæmpe? Ja, jeg har bare ikke noget... Så jeg er på deres ø. Jeg står og skyder på den ene. Jeg går vores på. Jeg kan virkelig godt bruge et... Han er simpelthen FK. Det er et dårligt tidspunkt, han er FK på. Nice, Saki. Og du fik, du fik ham, som ødelagde vores æg. Super. Der er stadig... Næh, no mind. Jeg skal have noget mere mad. Sådan der. Okay. Så purple og green. Ikke så stor en far, så det er lidt syren, vi skal gå efter. Ja. Okay, jeg kommer op igen nu. Jeg skal lige have en masse golden apples her. Og så tror jeg lige opgraderer mine armer. Oh ja. Samler diamanter. Hvad er det 24 øksen koster? Jeg kan 20. ikke huske det, til honest. 20, okay. Så har jeg råd til den. Det skød de ikke efter. Det har jeg også. Yes. De er i gang med at bygge et fort. Der er glas og alt muligt involveret. Hvem er ved at... Syring? Ja. Klassisk. Økse, det var det jeg skulle have. Oh, the beautiful axe. Oh, at blokke. Ej, jeg har virkelig glemt at købe blokke i den her omgang her. Nej, jeg var ved Saki endnu. Hvor er det? Så prøv at se om vi kan prøve igen. Hvor er det, Syring? Okay. Eller tæt på dem i hvert fald. Yep, de er ret meget i gang med at bygge en ja, det er, fort. Det er et pænt fort, ikke? Jo. Ja. Det er lækkert. Hvem er de på ja. Ja. Der er også en nede på blå sø, der skyder over mod dem. Nej, det er Ivan. Det er okay. Jo. Der ramte en. Ivan, jeg hopper lige ned til dig og lige køber, tror jeg. Ikke flere. Jeg skal have nogle flere pige. De lever bare rundt og samler vores pile op. Og så skal vi ud i, ja, vi skal lave sådan en lang sti. Ja, det er næsten det værste. Det er næsten lige før, I skulle hunte purple og grøn. Jamen det er også så, det, jeg vil næsten hellere have det. Holde øje med syen. Men jeg ved ikke, hvor de er henne af.
Nej, det er selvfølgelig også rigtigt. Hvor er vores to teammates hen, altså? Det er der, det er der ikke nogen, der ved. De er bare gone. Ja. De er jo sådan, nå, vi har mistet vores ikke, det kan ikke tage sig at spille mere, eller hvad? Nej, eller det ved jeg ikke. Jeg tror, de er døde også, er det? Ja. Jeg tror ikke, de har det godt. Sådan der. Kan jeg løbe over igen, uden at dø? Ja, det kan jeg godt. Der er ingen af dem, der skyder efter, jeg tror, det er Saki. Ja, men det står, jeg prøver at lave sådan en vej, men jeg gør det bare langsomt, for jeg er lidt bange. Ja, jeg kan forstå. Jamen, han står bare dernede, sådan en lille rigtig hyggelig fætter, der slet ikke er træt af livet. Skal jeg prøve at kigge på Purple til Ø, om der er en Purple der? Han bygger sådan en fucking balkon, altså, hvad tror han er? Med glas og det hele. Jamen, det tilter mig. Okay, jeg bygger sådan om bag deres ø herhenne fra. Så til, hvis den ene står skyder efter dig. Ej. Kan jeg så bygge lidt? Det tror jeg. Okay, så den har de allerede tænkt på. Og er der er ikke nogen... Ej, de er nede for bordenden, så man kan ikke engang... Ja, en af dem er der. Jeg er lidt småbange for at bygge her. Altså, jeg kommer tættere på, men jeg er stadig sådan lidt langt væk. Skal vi prøve at bygge højere? Så bygge over på den anden side. Tag den anden side. Højere? Og skal jeg tage den anden side? Ja, hvis der vi tager en side, så kan jeg ikke skyde efter spektro. Jeg kan også hoppe helt over på Pøbelsø, og så prøve at tage den deroverfra. Så bygger vi fra to øer og midten ind. Sure. Jeg skal bare nogle flere blocks snart, men Og der droppede der min blokke. Samt den ene, der kun iron gear, så det... Skyder de efter mig? Sig til, hvis de skyder efter mig over mod den her... Det kan jeg ikke se. Blå syring. Eller blå ø. Jeg kan ikke se det herfra. Det kan jeg ikke. Det kan godt være, at de gør det, iron. Ej, så kan han lige ramme mig. Det kommer til at tage lang tid, det her, boys. Der er en purple her. Hvor er jeg heroppe? Jeg er over på Purple. Gemmer sig. Purple, green, you can attack us now. Sådan der. Hvad er purple cake? Ikke mere. Jeg vil lige tilbage at køre nogle blocks. Ja. Hvor blev de af? Den på Sjæn. Og de er inde at købe. Sjæn er inde at købe, det nu, vi skal bygge ud. Ja, men jeg er tilbage at købe blocks, så det er... Yep. Det må bare være dig, der bygger lidt. Sådan der, blokke og blokke. Sådan der, så har jeg masser. Hvem er det der på vores? Nå, det er dig. Eller hvad? Det er jo... Nej. Næ, vores teamkammerat er stadig i live. Get nooped! Ja, de begge to lever stadig. Nå, er de det? Ja. Nå, jeg troede, at de var livet. Var det ikke det, vi snakkede om før? Jeg følte ikke med. Jo, altså mentalt er de måske. De har aldrig været her, men... Jeg har aldrig været så glad for at se en holdkammerat nogensinde. Men jeg synes, det er til gengæld samt. Det er stabilt, han lige holder øje med vores ø i disse tider, hvor vi ikke har noget æg. Yep. Ham den ene, han sidder og holder øje med mig herovre nu. Prøv at skyde mig ud over herovre. Han har lidt svært ved det. Men han er i hvert fald optaget nu. Men jeg kan kun se to af de der. Ja, jeg kan også kun se to af dem. Det ender med, at de kommer bagfra. Og bare skubber os over kanten. Ja. Mens vi bygger her. Og så græder jeg indvendigt. Ja. Jeg tror nej, til han ikke kan ramme ham der. Jamen, så bliver mit liv bare delvis tårer og delvis snot, der bare triller ned af mit ansigt. Det vil ikke være rart. Det kunne være ret sjovt. Jeg synes, at lige du skal da være med at ønske mig smerte. Ja, men så står der sigter på mig igen. Jeg synes, jeg hader ham der. Hvad er han for du er ikke... Du er ikke jeg fan. Jeg kan ikke lide ham, hvad jeg tænker. Jeg kan decideret ikke lide ham.
Ja, altså det ville jo ikke være noget problem, hvis vi stadig havde vores æg, så havde vi jo bare tonset, hvad skal ja, man sige. Ja, det er præcis. Men vi bliver nødt til at spille den sikkert. Nødt til og at nu være er der en af dem, der skyder efter mig. Og da, så stoppede han. Nu stopper du. han står på balkonen. Altså han ved jeg ikke kan lide ham. Og jeg har ikke så mange pile. Så går der en ny en derop. I skal stoppe med at skiftes til at lege røv. Det gider jeg ikke. Nu må jeg godt lige. Hvem er der står bag mig nu? Nå, det er dig. Nej, det er holdkammeraten. Hey. Er det jump eller get nuked? Jeg har en, der det er jump, jeg hader ham. Puh. Jump fyr. Altså. Okay, jeg tror, han har opgivet at lave skyde efter mig, ham herovre. Ja, det er ham hernede godt nok ikke. Og han står bare i led, og han må tage så meget skade, altså. For jeg har snart udlagt hans armor, tror jeg. Jumpman skal også BRB og går AFK. God beslutning. Det er fedt, Jumpman. Nu kunne han ikke bare gjort det i starten, så han ikke har stået og nakket alle vores ressourcer, altså. Ja. Han vil ikke under mig. Ej, nu stopper de med at stå og skyde på mig. Så jeg bygger over til dig. Nej. Jo, ellers så skal jeg bygge skrot, og jeg er ret dårlig til at bygge skrot. Det er pissenemt. Så jeg kan se noget herfra. Jamen, altså han står lige bag den glas, det irriterer mig nu. Okay. Ej, nu. Ej, hvor han er så træls ham der. Han har altså ikke, han har ikke meget at leve for ham der. Han har han ikke meget glæde her i livet. Han er bare træt. Det er han. Jeg nej, Jumpman. Hvad døde han af? Han hoppede vel ned eller sådan noget. Ja, det skulle ikke godt. Han har gjort det allerbedste. Hop. Jumpman. Altså, jeg har ikke set ham lave andet end at hoppe ned indtil videre. Han sagde hop. Jeg er tilbage nu. Hop, man. Så jeg er ved at være inde over der sø sådan snart. Ja, jeg kan godt se det. Så blev en af jer ramt. Jamen, de okay, står bare jeg bygger videre herovre, så. For at distrahere dem lidt. Sådan, så de ikke alle som skyder på jer. Ja, der er en, der skyder efter dig, så ikke? Ja. To, der skyder efter dig. Jamen, de... Jeg har ikke meget pænt at sige om dem. Det har jeg ikke. Hvor langt er I kommet frem af? Vi er lidt længere, tror jeg. Så ikke så langt lige nu. Altså havde jeg bare haft... Kan man købe Elytros i det her? Fordi så havde jeg kunne glide hen på deres øje nu. Der er en bag mig. Er der det? Ja, jeg dør nu. Åh, nej. Det er grønt. Grøn. Okay, han tog heldigvis ikke nakke mig åbenbart. Skal jeg komme over og hjælpe dig? Jamen han er Houdini, jeg ved ikke hvor han er. Nå, han er der. Han er over mig. Jeg tror jeg kan skyde ham ud over. Faldt han ud over? Nej. Nej. Han har hoppet ned i dit hul. Han løber over mod kanten nærmest. Jamen det er rigtig uheldigt det her. Jeg kommer til at mine de forkerte blocks. Oh, hvem er det der hoppede ud over der? Der var langt ned. Hey! Der var rigtig langt ned. Nå, vent. Saki det var Saki. Nej. Ja, Saki døde. Ja, der var langt ned. Kom nu til mission. Det er derfor vi skulle gå efter de to andre der. I stedet for stige os blind på cyan. Jamen ja, hvor er der mission? Det ved jeg ikke, men han går balls. What? Der er en vej ham til cyan. Han balls'er bare. Okay. Det var det jeg skulle have gjort det der. Ja. Så kunne de så kan han bare lige. Jeg hopper derover. Jamen Nu har han lavet en vej. Det er super. Ja. Han lavede en super vej. Ej, jeg tror også et tæt tid hop ved at prøve at gå det hen efter ham. Det var dumt. Skal jeg skyde ham ned? Altså, jeg ved ikke, hvad han har gang. Bare lad ham lege over på deres ø. Han kommer ikke rigtig videre. Ham. Nu dør han. Tæt. Ja, han er færdig. Han flyver. Og jeg ramte en eller anden. Altså, hans plan er lidt bare at overleve på Golden Apples. Jeg rammer en af dem, der skyder efter ham. Jamen, han er færdig. Der står tre... Ja, sådan der. Der står fire mand, der skød på ham. Det var en lovlig dag. Okay, Christian, tror du, vi kan? Ja. Hvor er... Hvordan get nooped? Kom her, get nooped. Kom her, get... Ej, han kunne også godt have stået og holdt min ryg, altså. Help, give block. Hvor er han henne? Det ved jeg ikke. Er han faldet ned? Hvor er han? Hvor er der er ingen, der ved det.
Jeg finder Get Noob. Nu slapper vi lige af. Jeg tror, jeg har fundet ham. Man kan åbenbart ikke TP til Get Noob. De skyder ret meget efter mig nu. Amen. Vent lidt, Christian. Jamen, jeg går heller ikke derover nu. Get Noob, han er død. Han er her ikke. Man kan ikke TP til ham. Han er lige gået. Jeg tror, jeg så ham lige før. Okay, Christian, hvor er du? Jeg står på Sakis vej. Okay. Spørgsmål. Der er en, der kommer fra neden, lige om lidt. Ud til dig, Værsinger. Nedenunder. Ja. Ud med ham. Hvad er det? Derovre eller hvad? Nedenunder dig. Oh. Sådan. Værsinger, han er ikke ude af verden. Han er stadig ude af verden. Nej, vi mangler stadig deres æg. Ja, han kommer aldrig ud af verden. Det er uheldigt. Åh, ja. Rimelig fed timing. De er altså også beskyttet deres æg godt. De er altså bare... Definitionen af Holland... Hollænder. De camper bare på den ø. Christian, skal vi have nogle skjolde så? Jeg kan ikke finde ud af at bruge dem. Det er bare at tage dem op foran dig. Hvor meget er det, de koster? 30. 30, hold da kæft. Det er ikke meget, hvis der du bare går rundt lidt ind i midten. Det blokker sig op mod dig. Så kan du skyde op mod os og døren. Bare da mission holder lidt øje med dem, så det er jo sådan set. Ja, prøv at sørge, fordi han kommer der kommer en mentalitet der. Han kommer tæt på. Han har placeret et stykke CNT. Ja. Han er død. Ja, men de har jo stadig deres æg. Ja, ja. Men jeg ramte en lige før. 20 skud igen. 25 diamanter har jeg nu. Oh my god. Jeg ved sgu ikke, hvordan at vi lige skal... Nej, jeg kommer til at få svært ved at komme over nu. Altså, jeg kan også bare prøve at gå balls, og så løbe på den vej, de selv lige har lavet. Det... Den han er ved at fjerne den, ham der. Ja. Hvorfor kan jeg ikke ramme? What the hell? Nå, så går jeg hen på den anden. Yep. Den anden, jeg byggede, og så prøver at bygge den færdig. Så må du distrahere dem, eller sådan noget, Christian. Det kan jeg godt prøve på. Jeg kan ikke love noget. Ah, nej. Just do your best. Og så må du selvfølgelig godt sige, hvis du ikke længere holder øje, og sådan noget, sige fint. Yep. Jeg kan kun se tre af dem. Okay, de skyder efter mig. Så de er godt klar over, at jeg er over på den her ø nu. Okay. Au. Jeg må blokke. Og så kan jeg kan købe skjoldet. By the way. Du køber det bare. Ja. Det var en menneske. Sådan der, så har jeg også lige opgraderet mine boots and helmets. Og flere blokke. De er ret glade for at skyde til mig, i hvert fald. Jeg har masser af blokke endnu. Au. De har en, der konstant kigger på mig. Ja. Jeg ved ikke, om de kigger på mig. Det gør de ikke. Der er en, der blokker sig ud i bunden igen. Bunden? Og det er næsten lige før, vi skulle på en sikker måde hoppe ned under bordet, Christian, og så hoppe op ud derfra. Ja, det er der kun en af, der kan gøre. De higer på dig igen lige om lidt. Nej, det gør de ikke. Han skulle være ude på guldgeneratoren. Er han på guldgeneratoren? Ja, men de har ikke... Altså, når nu kigger der en, der kigger på dig. Mit bue ender med at gå i stykker. Men er du helt ude i den der... Er du helt ude i spidsen, Ivan? Hva? Ja, er du helt ude i den? Jamen, du kan bare begynde at gå med deres ø, så langt ser de slet ikke. Altså, jeg tror ikke engang, de kan skyde så langt. Er der en af dem, der er kommet forbi? Nede i bunden? Ikke endnu.
Okay, han har sat det over. Ja, okay, jeg er langt ud over. Jeg er langt ud over min forstand. Nå, nu går jeg balls. Ja. Må det briste eller bære? Der er en, der skyder efter dig. Det hørte jeg ikke, Saki. Der er en, der skyder efter dig. Oh, der er en, der skyder efter. Jeg er gået on balls. Jeg er gået on balls. Det var ikke særlig store balls, det der. Balls er gone. No more balls. Ej, han er søster. Han er træls menneske, ham der. Hvad er det, han hedder igen? Holm. Holm, du er træls menneske. Pua. Kan jeg gå ind i dig? Det kan jeg. Jeg er inde i Holmen lige nu. Han er... Nu føler jeg mig faktisk 100% mere træls. Kan du mærke, hvordan at du dit immunforsvar bare ikke kan gøre noget ved, at du er inde i Holmen? Jeg prøver simpelthen at gøre ham syg lige nu. Det er det, jeg håber på. Jeg håber på at smitte ham. Jeg håber bare ikke, at hans trælsede det praller af på mig. Tror vi, det virker? Eller, det må godt pralle af. Det skal ikke... skal ikke smitte. Jamen, han bliver ved. Han står bare hernede i det her hul og træls. Det er mission. De har godt af os. Problemet er bare... En ting er, at vi får fat på, eller vi kommer derover, alt sådan noget. Jamen, der er 12 lag obsidian, altså. Det er løgn. Ja, yeah. Rent waiting game, det her, mand. Altså, I skal have obsidian med... I skal have obsidian med derhen... Nej, der er 2 lag. Men I skal have obsidian med derhen, for at I kan få lov til at mine deres obsidian. Sådan så I kan sætte obsidian rundt om jer selv, mens I miner deres. Okay. Ja. Ellers så får I ikke lov. Det er 100. Vi burde næsten også tage God Apples med derovre. Det er nødt til, at vi vinder ikke den der runde der, så jeg kan lige så godt call det. De er for træls til det her. Team træls? Jamen det... Men det mest også er, at den der strategi, den fungerer stort set aldrig. Jo, den gør det. Det er bare fordi folk er out, de ikke kan få den til. Det er jo den bedste strategi, hvis der man overhovedet ikke skal angribe. Det er da klart den bedste strategi. Det er bare en virkelig no-life strategi. Jamen, og alle dem, der er gode nok til spillet, de bruger ikke sådan en no-life-strategi, fordi de har et liv. Det er sjældent, du får lov til at komme i den situation, at du kan få lov til at lade være med at have angreb. Ja, det er også bare gjort. Havde vi ikke angrebet grå, og havde vi bare blevet på vores egen ø, så kunne vi da også bare køre max camp. Ja. Jeg samler en ting ind til... Det bliver bare et meget dårligt video. Ham som træls fyr på vej... Nej, det er han ikke. Jeg skulle til at sige, at han er på vej mod midten. Det er han ikke. Han skal bare lige mine deres bro væk i bunden. Fordi han skal da overhovedet ikke gå ud over den kant der på den ø der. Der er en, der er ved at bare mine hen til dig, Christian. Oppe. Okay. En. Han er en blok tilbage. Sådan der, han er derude nu. Jeg gider ikke være i ham. Kan du skyde ham ned? Jeg kommer ud. Sådan. Og jeg han er der oppe. Han har vel TNT eller sådan noget. Nej, han er på vej nede fra stolen af. Nede fra stolen af. Han er han lige nede under stolen. Eller lige ved ryglænet. Ja, han kommer op og backstabber dig. Det er uheldigt. Det er helt hent. Han døde ikke, men det har han da... Det tror jeg, han har det rigtig stramt over det der. Så står han til gengæld dernede og spiser nuts eller apples i hvert fald. Ja. Han bliver ramt lige om lidt. 100 på det. Jeg kommer ind til dig. Jeg kommer ind til dig, Christian. Ja. Hvor er du henne? Hvor er de henne? Der er 3 på deres ø, tror jeg. Og så er 1 et eller andet sted her. Nede omkring stolen eller sådan noget. Jamen, der var en, der skød efter mig. Han har et rigtig godt movement. Han kommer op på stolen igen. Det var altså lidt, han prøver på. Hvor er han? Nedefra. Han er op på stolen igen. Hvad, den står lige hernede? Ja, han kommer lige, han er på, du kan se, han er lige, ja, han står lige under den, men han... Okay. Siger du, han lige nede under stolen, eller hvad? Ja, lige ved den side, hvor jeg skød dem ned fra. Nå, nede ved gulvet? Nej, på sit sandstone, lige 2 blokke under. Vi løber over? Kan vi løbe over, Christian? Skal vi ikke vente lidt med det? Til vi får God Apples eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Vi kan godt, skal vi? Jeg tror bare, vi hopper direkte ned og dør. Skal vi gå balls? Ja. Han er oppe på stolen nu. Ja. Skal vi lige tage ham først? Så har vi en mindre med gear.
Han kommer op til dig. Det er uheldigt. Nej, han er stadig i live. Ah, men altså. Han er træls. Skal vi så bare løbe? Ja, ja. Ja, hvis han bare er svært, så kommer han. Bare spille træls. De er i gang med at mine. Er han virkelig? Jamen, det, jeg kan ikke se noget, det overrasker mig ikke på nuværende tidspunkt. Ej, men pas nu på. Vi kan godt løbe derhen. Bare ud bold, placere så hurtigt som muligt, og så bare sådan der. Ah! Ah, banana! I mean, de har not shovels. Så du skal bare prøve at se, om du kan mine deres. Så er den ene ud over. Og jeg er en efter mig. Prøv at se, om jeg kan lukke mig inden. Og... Hvad er det? Jeg løber ned med to blocks, her. Fordi så prøver at bruge dem. Au. Det ligner en dårlig dag, det der. Au. Har jeg tættet der? Nej, Eivind. Jo, jeg fangede et hul med en her. Ej, det er et uheldigt hul, det der. What? Du fik? Ja. Kan du hjælpe mig? Har du ikke pickaxe? Jo. Jeg spiser lige æbler og sådan noget. Bare prøv at holde dig i live, Davis. Ja, jeg holder mig i live. Der er en, der kommer ned til dig lige om lidt, Davis. Øj, sådan der. Konge det der, Davis. Øj. Jeg har der er en, der kommer ind til dig nu, Eivind. Han er inde hos dig. Der er to inde hos dig. Det er en, der giver. Det er uheldigt. Jeg bliver nødt til at blive spist. Hjælp. Jeg er næsten fuld liv igen. Ej, hvor er det en akavet fight, det her. Bare prøv at se, om begge to kan komme derind og så få blokket dem ud, eller sådan noget. Det er bare, det er nede i sådan en lille hul. Jamen, Eivind er derinde, han har blokket lidt, ud. Jeg har en lige om lidt. Det er noget, ikke er det du. Ja. Sådan der. Ej, hvis I vinder den her drenge, hvilket comeback. Høj, comeback. Team Trals er på vej ned. Det er en dårlig dag for Team Trals, det her. De flygter. Ja. Oh. Ja, en udover. Yes! En herovre rundt om. Der. To tilbage. Der er en inde i deres diamantgenerator. Nej, jeg vil! Hvordan er okay, det muligt, at du så hænder? Hvad, hvor? Døde han også? Der er kun en tilbage. Han døde ham, der dræbte mig, gør okay. Han jo. Han står derinde og winker. Ja, Davis! Davis! Hvor er det? Er det der? Jeg har fundet. Ej, Team Trals. Nej, hvor er det ærgerligt. Ja! Fortjent. Hvor er det fortjent, man. Fucking ses i helvede, Team Trals, altså. Easy. Damn, det var en intens kamp, det var, man. Godt spillet, boys. Ja. Yeah. Det var en lang kamp, og tak fordi I alle sammen var så tålmodige at spille. Ja, mange tak fordi I sad så med og kunne overbære med jer syg og alt muligt. Smid mig en like, hvis I vil se mere, og så må jeg have det rigtig godt indtil næste gang, vi smider noget mere Egg Wars op. Ja. Hej. Farvel. Hej allesammen. Like for sejr.